Katrine, hun bare arbejder. Efter alt rodet efter middagen. Og det der ham, den der hænger bagved, det er en, der hedder... Han hedder... Jeg kan ikke huske, hvad det. Jeg har også nogle fire ægge, men jeg kan ikke huske, hvad det ved en kvinde, jeg kan huske, hvad hun hedder. Nej. Men det er sådan noget olietegninger. Ja. Styrer det der? Det er også pænt. Det er så meget specielt, fordi jeg får den lyset falder på det, sådan nogle detaljer, man kan se. Ja, nu er det også været nok nu. Det er lige det. Skal de have det til at stå stille, jo ikke? Det skal jo, jeg har aldrig prøvet det. Jeg tror ikke, at der står fremme. Bare til dem. Dem, der står forrest, bare til dem ud. Jamen, jeg tror ikke, at der er garanteret kun meget mor og... Jeg er ikke, hvis der er alkohol i. Det er godt, Lucy har fået et tæppe. Det er som... Rundt kan låne. Så fik jeg trundet på det. Hvor er Lucy? Hun ligger nede foran toiletdøren. Jeg ved ikke, hvad der er nede. Det er sejt, ikke? Prøv at se, den står og smiler der. Det er bare fedt at være på besøg, ikke også? Ja, kom op til os. Jeg tror, hun bor, hver gang hun går på toppen, står Trunde heroppe på toppen, så kommer jeg ned igen. Ja. Så hun er bare mobbet. Det er rigtigt. Ja, I går bare lige hygge jer sammen. Og så har I bare på med over. Jeg fik en mystik. Det kan ikke være ret meget værd, det der, kan det? Det kan det faktisk ikke. Hvad er det? Ja. Det er ham. På film. Det er hårdt, altså. Jeg tror, det svarer hun udenfor. Ja. Det er det måske også. Begge to. Hvor fanden det henne, det der? Det kan jeg ikke lige huske. Nu bliver det sgu din tur. Ja, er du presset? Føler du dig presset, når du er på kamera? Nå, men det... Det var juleaften 2007. Så til ud. I ikke med gaverne nu? Ja. Og så tjekker vi lige og presser lidt, så jeg får nogle gamle billeder af mig selv. Det skal være fra en tur. Ja, fra 82. Overhovedet ikke. Skat, det er... Har promille på sig. Men jeg går lige ud og henter... Jytte, vil du have en halv rød? Det er en rød for mig, eller have en selv? Ja, tak. Det vil jeg gerne. Hvad er det? Nej, jeg vil gerne dele. Det smager selv også godt, ja. Den skulle ligge deroppe. Ja. Jeg ser også på noget læder. Altså, ja, okay, læder. Det er nok rigtigt nok. Det slog mig også i ud. Der er sgu ikke nogen læder på noget alligevel. Ja, okay. Jeg vil gerne se, hvad det er, der får. Kan du se det? Ja, jeg kan. Okay, fint. Det var lys på kameraet. Skal det være med det? Gør det noget? Der er jo ingen frier her. Det er bare kul, jo. Det var simpelthen, de kysser inden, da de kom. Ja. De to der. Funk. Det var godt noget på. Det er rigtigt. 7. Det stod ned i stenet. Ja. Lort for Og dig. det er gutter. Det der, du ved, altid ligger lort i, men ikke kan nå i der på toppen der. Med kræne, det var væk. Det var så Jeg filmede det simpelthen, der er meget vand på ned, jeg skulle filme det. Det er der en spray her. Kæreste og... Spray.
Så var herlig. Han er ikke her til den skyld nu så. Det er dejligt. En mormor-dressing. Skal du se noget af det? Er der en skyggekiks til os? Det tror jeg, der er. Så kan vi rykke. Og sådan, hvor langt kan den rykkes over, før den bliver skygge der igen? Du kan sidde her, skat. Der er bare en skygger fra maden. Nej, der er ikke skygge derovre. Hvem er derovre? Du sidder i skyggen. Ja, det er der tre. Skal du ligge lidt ind, så tror jeg Du ikke. sidder ikke sådan og spiser. Jo, jeg kan sagtens være. Nej, men så er jeg spiser. Ja, det spiller jeg meget af. Og det var sådan, da jeg læste, at den var blevet noget sådan, jeg har slukket vand derfra. Ja, så er det overlevet det. Det bliver helt dårligt. Det er også lidt sjovt. Jeg bliver ikke syg af det. Det er fantastisk. Så se vores hund. Jamen, det var så meget sprit i kroppen, så det kunne simpelthen ikke nå at udvikle sig til noget. Det står simpelthen bare alle bakterierne ihjel. Tror jeg også. Så vi kigge ind ad vinduet. Mor sidder lige her. Hvad med dig, Oliver? Du skulle ikke dernede. Skal du prøve det næste gang, eller hvad? Det kan godt være. Ja. Det var mig. Her er der en smagslag på dig. Det var ikke mig, det var mig. Ikke mig. Så er det vel, så er det Ej, hvor er du ulækker. Resten af dagen er det bare. Det er så lækkert ud, Det er Louis Vuitton. County Kitchen stræber. County. Kan du se det herfra? Jeg kan ikke se ret meget lige herfra. Jeg kan lige nå at se min... Den tæt. Så kan Ja, se, det er verden, jeg når man kan bare ikke læse, hvad der stod på. Det er det, der er på det toget og... Ja. Jeg kan se den, jeg kan ikke læse. Så jeg kan godt se. Vi var også ind, fordi jeg skal have drikket andet end Kom nu, Rikke. sige tak. Ikke stå i den køkken og drikke. Står det og drikker gin og tonic. Det er flyværende erfaring. Var ikke set nogen steder. Det kan sgu da ikke passe. Forsvandt over i... Nu er vi så gået over til Som der hovedretten. var derfra. Som er vist, Det bliver jeg da nødt til for at kunne holde jer ud. jeg har godt hørt det 3 gange, vi har bare ignoreret det. Nu bliver der serveret en... Hvad var det, dernede? En varm kalvetykstegsfilet med korn. Det er så den der med korn. Ja. Til den serveres der en pisket sauce, pisket med gedeost og peberrod. Det er morgenkærdsovs. Varmes i gryde til den koger. Varmt i gryden til den koger. Så er der fadet dernede med, det er krogmodnet okseinderlov, stegt i marineret i salsa af ramsløg og hyldeblomskabers. Yes, det lugter sådan nemlig. Det lugter rigtig løg. Det lugter rigtig godt. Tænkte også. Det gjorde det sgu. Til det, Det er sgu da ramt slag, ikke? til det serverer vi sommergrønt til kalvestegen. Ja, det er det Det var så godt nok til kalvestegen. Det er vintergrøntsager. Helt ærligt, det er da ikke sommergrønt. Blomkål, Så mand. er der Det salat af sommeren. modne tomater, basilikum, hvede og mozzarellaost. Det er sådan det, der står i langfadene for enden. Værsgo. Tak. Tak. Mange tak. Lucy her. Så er det jo, så kan det være. Du har ikke løbet efter Få det. lige Lucy med hen i omgangskredsen. Man tager ikke selv. Det er endelig noget kede, hva'? Det var det. Det var bare guf. Og så lige sådan en skål fuld der. Ja, så kan mormor. Jamen, for fanden da. Jamen, det er ikke til dig. Lucy, slut! Lucy, kom. Kom her. Kom. Det er meget med. Det er meget med. Kom. Klamt. Ej, så. Ned, over med dig. Kom. Hvad skal jeg, skat? Jeg kan ikke gøre til det der. Kom med dig.
bakke. Godt over, Ægger. Godt mor. Nej. Rigtig godt. Lige af med dig. Lucy, kom. Kom. Lucy. Det er så opvaskedamerne. Far må sige, at jeg skal filme jer. Kitchen Så. help. Kitchen 8. Ja, men selvom det er for mange år, hvor jeg bare har tænkt, så jeg er vant til det. Ja. Men stadigvæk. Må man... Ja, men det bliver også nødt til snart at komme nogle kultur. Nej, det skal ikke være sådan med mig, der skal ske. Og jeg synes, der er altid en, der skal ske. Hvad siger det står så længe? Ja, det er det. Og hele bogserne. Tusind tak. Og balloner. Og hvad? Det er bare flot. Hvad? Det er flot. Første kort, du nogensinde har set. Det er flot. Yes. Tusind tak. Jamen, så har vi 2 små pakker til dig, som... Ja, det skal jeg love for. At, nu havde du gættet den store fadservering, ikke også? Ja, okay. Så det lille, det er så det der glas. Selvfølgelig er det det. Skal jeg have sådan en? Har du købt den til mig? Jeg har ikke købt noget. Har du købt noget? Det er farligt med mig. Nej, det gør jeg ikke. Det er også næsten. Ja, svejse. Ja. Jeg skal bare til at svejse. Hvor blad. Hvor kæft, det vil jeg gerne, dog. Så går det der. Er det ikke fadservering? Ja, det er ikke fadet, det er ikke noget. Der er lige smagt knald på. Det er sådan noget. Det er 220 volt, eller? Okay. Ej, hvor blad. Det er helst, hvad hedder det, hvis det kan, så godt. Ja, Vi købte en gang en harddisk, den har hvor der var også sådan en mellemrum, hvor der var sådan en ledning der, og så konen, Det er en sådan en ko, og så stod der Vi har en den bil her, på en ko, der må ikke prøve at røre på en ko. Flækkeren, den skal også have over 12 eller 13 ampere. Den kan ingen problemer. Ja, så godt det der. Timevis. Så Godt det der. så bare på en større stikning. Nej, den ærger du sige. Det er bare brænder bare væk. Ja, det er lige, mand. Man brænder bare lige det. Tror jeg, det er på. Det er skide godt, mand. Hold kæft, hvor du lader. Så skal vi gerne have trække alligevel. Sorry. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til det. Jeg skal bare lære det. Skal den bare svejse sammen? Jeg skal bare nej, den er sgu fint nok. Det gider ikke pakke den ud, gør det? Gør jeg det? Skal jeg pakke noget helt ud? Nej, jeg tager meget gavepapiret kostet. Okay, det er bare ærgerligt. Så i morgen skal man Bare ude med hele ud. Bare ud af hele. Altså et... Skal du bruge det igen? Det er jo et... Den ligger lige her. En kasse vi inde. Ja, og så var det ikke engang stort nok. Var det ikke det? Nej, så den, der var huller i hænderne. Det er en mikro. Det er flot, det. Mikmax, Mark. Er nogen af jer, der kan svejse? Okay. Men Fortsættelsen følger. Det troede jeg faktisk. Det er til at svejse tunge ting sammen med. Yndlingsstilling. Okay. Det kan du ikke bruge til at svejse bilen med, for eksempel. Nej, okay. lave skadearbejde. Jeg skal svejse nogle tunge ting og sådan Hvis noget. du nu skal svejse ploven fast, fordi den er knækket, så kan du svejse det sammen med det der. Ja, okay. Det er det der altså. Okay. Og så stikker man så sådan en lang stjernekaster, man stikker i. Det er den, du har fået bakken Ja, så der. rører man bare. Ind i, og så sætter du, den der klemme der fast på emnet, du skal svejse. Ja. Og så er det, der sker kortslutningen. Hvorfor kommer et stød? Så svejser du. Okay. Sådan der. Så sætter man der. Det er ligesom når du tager plus og minus på batteriet. Ja, jeg kender det godt. Ja, fedest. Og så vil jeg ringe i næsen for eksempel, så er det bare lige... Så sidder den fast. Så lige skal lukke sammen der til sidst. Eller hvad? Så bliver vi enige om, at næste gang vi kommer over, så glæder vi os til at se, at du har smedet sådan en, smedejernslåge, der kan køre for ud til imellem huset og vejen. Det er jo sådan, det der var planen. Faktisk så var det planen, vi havde givet en smedejernslåge, men vi havde ikke papir nok til.
Ja, ved du hvad? Om morgenen, hvorfor? Det sker der. Laver til mig. Gør det. Du laver til mig. Prøv at sådan og diskutere samtidig. Og det kan du godt glemme. Du kan ingen del, jeg kan høre. Det var godt. Ja, du skubber. Du skubber. Nej, jeg sætter mig ud, og så... Han går bare i bad, og så elsker han lige, og så kører ned, så er han så fint. Jamen, han alle detaljer skal bruge huske. Så sætter jeg bare ud i bilen. Det gjorde jeg jo ikke, vel? Havde jeg ikke måske... Jeg har noget med, hvad for. Ja. Nu er jeg smidt. Så er det bare det. Som sindssygt om maven. Altid. Jeg skal til Skive. Jeg vil lige, at vi kører klokken 10:30. Ja, kører 10:30. Så er der klokken 11:15, så er vi stadig i bad. Altså. Der skal vi lige tage en strøm på øjnene, og der skal... Det gør jeg i bilen, så det er dårligt år. Ja, det er sagt. Det er bad. Okay, vi har bad. Så skal vi lige kigge. Og så skal vi ned og købe øl. Ja, okay. Og så kan vi bade. Det lå lige til. Smæk. Jeg kendte jer. Nej. Har vi Mondeo? Nej. Leila, kan vi låne jeres bilnøgle? Ja, det er godt skatter. Har han sagt ja, eller hvad kan jeg sige? Ej, du har sagt ja, ikke også, Peter? Til hvad? Til at vi må låne din bil? Ja, ja. Han sagde ikke engang ja, han sagde ja. Åh, Det vil sige, at vi må køre længere. men I har ikke fået lov. Det husker I lige, ikke også? Jeg har bare taget den. I har bare taget den. Det er det. Stefan, der skal køre, så det er nok ikke noget. Og det er 209 slipper. Nu er det fin tid. Nej. Nå! Det var totalt taberagtigt, det der. Nå, Kæft, hvad? der er ikke Hallo. der har
bare mig, der røg bagspejl. Hvad med andre biler? Nej! Det er altid kommet. Ja. Nej, nej. Det kommer bare ikke. Det gør man. Det er min. Jeg kom ned her for noget sidst i... Det er sådan, du kan lige komme til at bevæge sig lige til sidst. Så skal vi også lave en bane, så kan man se, hvor den er ude og sådan noget. Nå. Det er rigtig vigtigt noget. Ja. Så hen til en sprøjtlakær. Sorry. Sprøjtlakær. Yes! Nice. Ligesom en spraydåse der. Nej! Det er unfair for ham, der skal stå der og bare... Skal jeg lave mere kaffe? Ja, please. Tak. Ej, du da ikke. Er der andre mere kaffe? Jamen, jeg laver bare en kande jo. Så er det jo rigeligt. Ja, det er det, vi skal ud i. Går lige op midt i kameraet. Altså. Hvornår må jeg begynde at tage kørekort? Undervisningen må påbegyndes 3 måneder før du fylder 18 år. Hvor havde jeg ret? Hvor lang tid tager det at få et kørekort? Det er individuelt, men de fleste 18-årige vil til cirka tage 3 til 4 måneder. Hvilken køreskole skal jeg vælge? Man skal vælge en køreskole, der er medlem af en lokal forening, tilsluttet Dansk Køreforening. Så prøv at tælle tilbage. Er det august, du må starte så? Okay, det er måske lidt... Midt august? Ja. Hvad? Det er altid noget. Jeg tror, hvem du har fødselsdag, ikke? Ja. Så får du hugget. Skal du så skarpe? Vi skulle have vedet, farmor. Nej! Er ikke sjovt, Jytte? Det er en halv trunse og en halv pud. Jo, det er, der er nogen hjemme hos mig, der har fået sådan en også. Det ser bare ikke sådan ud. Det er den, jeg sagde, der var begyndt at gå til træning. Skal jeg lige se. Nej, det bliver ikke så.
filmapparatet for ret. Tak. Hej så. Jeg fik lige... Jeg skal tro et ophold, husk det. Så tro et ophold. Ikke nødvendigvis velskab. Hvad så? Har vi en nøgle? Nå her. Nu der griller et eller andet pis, ikke? Nå, er det ham, der lukker lort, eller hvad? Kom, prøv. Så er der noget stærkt. Simmer. Kristus. De sviger bare Var det ikke til hinanden? Undskyld, skat. Det var bare en det er bare lidt dårlig væve, ikke altså? Peter, en tvivlvagt. Ja, det er jo. Så har det der gamle røde pis der med gamle tomater. Det er hejs, ikke at kæmpe af. Det er ikke gourmet, det er Nej, hejs. hun smadrer den her første gang. Hvor ikke der er der smadrer den der med det tud her. For at få ketchup ud af den. Jeg vil ikke lukke dem fra sidst. Det var sådan noget. Jeg tror nu, jeg kan ikke opmærksom på, at du har fået en kvartpølse. Motor, slut. Nu. Skal du ikke have en halv pølse til? Ja, en halv vil jeg da gerne. Det var spændende. Rigtigt. Rigtigt. Det er bare, du kan spise 4 pølser. Det kan jeg da ikke huske. Der var bare bestilt 4. Det er bare, ja. Så tænkte jeg, På blowjob nu også. hvad for noget? Kan jeg lige gå i seng først? Du spurgte mig, om livet kunne blive meget bedre, så sagde jeg ja. Skal jeg også spise Det var en lille blowjob. Det kom vi bare. Det kom lige fra leveren der. Så en tvebakke til. Åh ja. Åh ja. Ja tak. Er den også... I orden. Og så sad han. Nej, gør du ikke mere. Du savler på din bukser jo. Åh ja, okay. Den fanden kan se, at hun gør det. Det kan jeg da. Så nu stiger røgen op af. I tilfreds? Nogen, der er noget brugt over? Det er fint. Meget fint. Det er bådstedet, da jeg var kriger i mit tidligere liv. Nede i... Er du med sniper, eller hvad? Det gør Fuck, Ellie. Satan, de er varme, mand. Den brænder bare på lampen. Så, hvad brænder nu? Og får et papir ud. Okay, det er god. Jamen, du skulle have den, ikke? Ja, altså, vi har fise rundt i halvanden time, eller en time, fordi at du skulle have en pølse mere, fordi din lille tynde mave kunne godt trække sin pølse mere, ikke? Ja. Så suser vi sat ned rundt, så det er varmt! Skal jeg lige have en lille smule øl? Cheers. Ikke ud på fingrene, eller hvad? Carol! Hvad? Sophie? Sophie? Det er spændt. Nu skal du have spurgt ham. Skal jeg have en bid af bøssen, eller? Husk, at der er min skat. Ej, bare lugter af røg. Det vil altså ikke være en rigtig intensiv tur på det her med røg. Hvad op du gjorde? Lad den blive ud med at savle. Pølsen, den var sådan... Den der saft, ja. Den er bare sådan en savlepølse, eller? Så den var sådan lidt saftig.
Okay, så skal jeg bare finde ud af, hvor vi kører ud og ind. Gør vi der. Det er bare sjovt, altså. Nu puster vi på pølsen. Kom, skat. Jeg synes, det er sjovt. Der kom vi ind i baggrunden der. Jeg har fra... Nej. Mor, hvorfor går der og falder, mor? En hest, vi to kan ride på. De siger det. I den grad. Så skete der noget derovre. Altså far, skal du have sidst pøls? Det Ellers bare var pøs. noget, for der skal have noget pille. Skal du dermed? Så er det ved at være slut på pøllerne i et par år. Musemus. Det var det bedste pøs, du kunne have fået. Nej, det er det rigtigt. Hvorfor tager du det? Kom ned til Benløse. Ja, det tager vi ikke for sådan nogle gode pølser. Det fik jeg med på film, den der bøvs, Peter. Og Lucy Lou herovre. Lucy Lou. Og Christian. Som bøvs, Christian. Please. Og nu en ordentlig kidemose. 3 stavelser, kom. 3, jeg kan jo kaste op. Jo, kom nu. Jeg vil gerne have 3 stavelser. Det er kun kidemose. Og du gider ikke at spise det gode? Du har sagt super arbejde, flot. Var det ulækker. Det var flot. Nej, flot. Ved du hvad, han har sagt Mikkel Bøhlund Jensen i en stavelse, du. Eller i en. Hvad laver ham der? Så meget energi har du ikke brugt på mig nogensinde. Ja. Jeg håber salen, men den optager her. Ellers ville det være en energi. Skal vi se i morgen til morgenmad? Nej, skal den ud? Gik den ud? Ja. Efter alt det efter. Skål. Skål, Jytte! Ej, hvor ser det ser faktisk ret godt ud med foran her. Skål derovre! Ja, skiver. Skål, Christian! Hvor er din bajer? Ja. Det er jeres... Hvad fanden er det egentlig? Hvorfor har du overhovedet her i aften? Det er fordi, at jeg er tilgiftet. Det er min svigerdatter. Skål! Hun er indgiftet. Jeg er en giftet tæve. Gode svigerdatter. Ja, hvad nu kunne der få andet? Jeg har en eks, men det er lige meget, hun er god alligevel. Ja, hun er bare en syg Søn. syg mand, eksmand. Så det er min mand, der arbejder. Hvad skal jeg snart? Det er han derovre. Så kan jeg ikke huske Prøv mere. lige at se de lækre spejderhavn, vi har lavet her. Er de flotte? De er simpelthen Ja, så kom patteren lige i vejen. Ja. Står lige Ja, jeg kender typen. Kom patteren lige i vejen, ja. Det var lige over stærkt i spejderhavn her, synes jeg. Ja, det er bare, sådan er det bare. De er stærke. De er gode. Med det.
Klar. Dig. Trunte. Og Lucy, vent lidt, skal jeg se. Det er dig, værsgo. Det er godt, eller hvad? Ja. Og vi en til. Sådan der. Og vi en til der. Værsgo. Og vi en til. Og så en til gjorde også det. Så får jeg stå en der. Og så får den på. Så kaster vi derovre. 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 Så står bare lidt, der kommer noget ned i hovedet på dig. Ja. Så er det den første med frokost i ferien i 100 grader frost eller sådan noget lignende. I hvert fald på stolene. Ja. Nej, det skal ikke bruge. Ja. Tak. Tak skal du have. Til dig. Og her. Det var 0 grader, da vi kom ind i huset. Ja. Men der er 4 i kakkelovnen. Ja, der var det 100. Åh, din torsk. Vi har lige haft nogle positive negative. Hvad må du skrive, når man tager de nederste af? Det ved jeg. Er det ikke gode? De ser ikke specielt gode ud. Ja, jeg kan ikke spise dem. Smil bare ikke grønne i. Ja, det tror jeg altså ikke er fint. Så tager jeg vand, så smider jeg ud. Nej. Så kan du få brugt mig! Så styrer vi os. Det går op på min hår, det grønner. Nej. Slip det. Jeg bliver dreng. Vid! Nej. Det må man ikke. Så er det færdigt. Så stopper du. Du kan opføre dig pænt, ellers må du lige lukke hjem igen. Ellers må du flikke hjem igen. Så der. Jeg har knæt i bollerne på dig.